Hej og velkommen til Klub Skovlundes online julequiz. Mit navn er Frede, og jeg vil guide jer igennem, hvordan I svarer på quizzen. Det er sådan så, at I vil få stillet nogle spørgsmål. De kan være ret svære og kryptiske, og så derfor så anbefaler vi, at man faktisk sætter sig ned i familien og prøver at svare sammen. Nu er det sådan så, at når man har fået spørgsmål, så skal man jo skrive svaret, og det gør simpelthen ved heroppe i adressefeltet og skrive svaret. Lige nu står der www.klubskovlunde.dk/julequiz/start. Start til den side, som vi er på nu, og det er her, hvor det er, at vi sletter start, og så skriver vi det svar, som vi har fået kommet frem til. Lige inden, så er der nogle ting, som du skal vide. Man kan ikke skrive æ, ø og å. Indeholder svaret, som du vil skrive æ, ø og å, så skrives et ø som et OE, et å skrives som to a'er, og et æ, det skrives som et AE. Man kan heller ikke lave specielt tegn heroppe, det vil sige bindestreg eller semikolon, og man kan heller ikke lave mellemrum. Nu vil jeg lige skrive det rigtige svar, så kan vi se, hvordan vi kommer frem her. Jeres leje af svaret, det er Klub Skovlunde. Jeg trykker enter, og så kommer vi frem til den rigtige side. Så vil det se ud, når I har svaret rigtigt. Så kommer I frem til en side, og der vil være et nyt spørgsmål. Når jeg svarer på et række spørgsmål, så kommer I jo frem til den hemmelige side til sidst. Det er sådan så, at her vil jeg prøve at lige vise jer, hvordan at hvis man skriver forkert. Nu laver jeg bare et mellemrum i Klub Skovlunde. Så kommer I frem til her, siden er ikke fundet. Så vil det også være, hvis I skriver forkert svar, så er der kun én ting at gøre, det er at trykke tilbage her på tilbageknappen i jeres browser, så kommer I tilbage til den side, hvor det er, I startede fra, eller kom fra, og så skrive det rigtige svar heroppe. Prøv, nu går vi tilbage til startsiden her, så vi start. Ja. Hernede for neden, der er der et link til ugens quiz. Vi trækker hver fredag om de dejlige præmier. Så god fornøjelse.